så er det sminketid, vi skal sminke vores moster. Nu begynder vi. Så nu begynder vi. Okay, først så starter vi med det. Det er foundation. Og det bruger I den der svamp, der var med. Ja, det. Ja. Den der, ja. Nej, den her. Den er bare lidt nær. Ja. Er du galt? Der er meget. Prøv lige at se, hvor meget hun har prøvet på. Okay, ja, vi er klar. Det er ikke min skyld alligevel. Ja. Har du flere svampe? Nej. Ja, jeg tror det er derovre. Sådan der. Det er der også noget brug for. Ja. Ej, nej. Jeg tror virkelig, man kan ikke se det på film, men jeg er virkelig... Det her, det er ikke tæt på min hudfarve overhovedet. Så må vi bare putte lidt mere på. Nej, ikke mere nu. Nå, hvad skal Okay. du? Okay, nu skal I... Nu vil jeg altså gøre noget. Okay, nu skal du farve mine øjenbryn op. Okay. Og du bruger den her ende, og du gør det sådan her, og du farver den her. Det gør det, du kan. Den vej, det er det. Må jeg godt kunne lade det, så Jeg tror faktisk, du kan gøre sådan her, så kan man sidde og prøve at se den. Her. Okay, du må gerne sådan kigge derfra også. Det er totalt meget der, hvor mit øjenbryn er. Det bliver lagt på Facebook, ikke? Det håber jeg ikke. Jo. Ikke Okay, også? er det færdigt så? Hvor mange stemmer for den bliver lagt på Facebook? Okay. jeg skal lave det. Kom til venner. For jeg vil altså gerne lave det. Jeg tror ikke, jeg har noget. Har I set der var noget. Ej. Okay, ja. Det er til mine kinder. Det er til. Det Der er er til ikke noget en af det. kinder. Jo, her. Ja. Yes. Ja. Ej, nej, det er for noget. Okay. Og Du er helt brun med noget. Hvem har slået en bil? okay, så skal I have Nej, for den her, den er ikke færdig. okay. Den er der. Er det her øjenstykken? Ja. Og så Nej, lagt. så lægger man sådan en sort streg over øjet. Det vil jeg godt have med Du her. kan tage Det kan jeg ikke finde ud af. Ja, kom herover, så kan vi se det på kameraet. Rolig nu. Jeg er helt rolig. Du ved, at du skal sådan ned ved mine øjenløber, ikke? Hvorfor er det, du laver min øjenbryn igen bare nede med mig? Så kig. Yes. Okay, jamen er det bare der klar øjenskyn? Hvis du er heldig. Okay. Ser du ikke godt ud, Sofie? Ja. Det er fantastisk smuk ud, altså. Okay, her. Der er børste derovre. Så.
Men jeg synes, det er lidt... Man kan ikke... Okay. Lige nu kan det måske godt ligne, at min foundation måske godt kunne gå, men nej. Hvis du var her lige nu, så vil jeg lige bare tænke, hun er racist, hende der. Bare rolig, hun er kombomoster. Hun er ikke vores heks. Du skal nok bare stå ved bagved. Ja, så laver vi en til video. Ja. Vi laver en til video. Ikke også, Sofie? Jo. Åh. Prøv at se det mørke lidt. Luk øjnene. Begge øjnene. Sofie, Der skal lige lidt mere på den anden. Du må ikke kigge nu. Sofie, tager det. Der skal lige lidt mere på den anden. Vi gør hende til den sorte heks. Du må ikke kigge nu. Men ja, det er smukt. Det er det. Det er... Okay. Jeg ved det bare på begge øjne. Unger. Jeg tror, op til lige mit øjeblik. Jeg tror, mormor har noget lidt at sige, hvis jeg spørger lidt. Ja. Har du færdig med det? Der er noget, vi mangler. Okay. Ikke Bare kigge. sidder nede midt ved siden. Det er meget sådan. Godt. Det er sådan her, man scorer i byen. Nej. Oh god. Jeg tror faktisk lige, at jeg har brugt halvdelen af min foundation. Som ikke er min farve til at få er det ved at være derhenne? Det der, det kan du ikke bruge. Det er for fint. Det er ikke til ansigt. Jeg slukker den. Nej, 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 nej. Okay. Ikke nu. Hvad skete der? Jeg tror, den er for gammel, den der. Og jeg fik det i munden. Ikke mere nu. Nu dufter jeg. Nej, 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 nej. Ikke mere. Ja, jeg tror Okay. altså, vi bliver nødt til at vaske det af hende. Hent lige en klude. Er jeg færdig nu? Nej, der er vand i den her. Er der vand? Okay. Nej, der er ikke vand i den der. Jeg kan også lave en anden en. Okay. Den dufter slik. Lad mig spørge Sofie pænt, om hun vil svinge godt. Nej. Nå. Emma, vi skal lige lave en tur, hvor vi... Hun vil faktisk spille med. Ja, men Emma, vi laver en tur, hvor det er... Farvel!